Mit navn er Ambjørn Happy, og jeg har været inde og se Erasmus Montanus, der handler om to søstre, kærligheden og sandheden. Går du og drømmer om at kaste tomater efter en nøgen mand på scenen i Aarhus? Fremragende Emil Printler i rollen som den opblæste bedserviser Rasmus Berg, belæst og latiniseret i København, hjemvendt til sin landsby for at blive gift med sin elskede Lisbeth. Har du våde drømme om natten ved at forestille dig Sofia Nolsø på scenen diskutere med sit køn og opnå orgasme større end Meg Ryan, ikke midt i en restaurant, men i et århundrede gammelt teater? Hvis du gør, så er Erasmus Montanus noget for dig. Du vil med i købet få at se en dværg gribe fat i Printners private del og den lokale pigegarde med messinginstrumenter og trommer forklædt som teater og skuespillere. 4 kvinder, måske de er det, i burka, vi kunne ikke se det, samt en guddommelig kulisse af David Gert og kostymer af Ida Grarup i forening. Det er fed underholdning. Og meget godt, ikke? Erasmus Montanus er Hollywood, skrevet af Holberg i 1723 og dekonstrueret af Christian Lollik. Holberg var den der fyr, der skabte dansk skuespil i 1722, altså 100 år siden, ikke? Nej, for fanden, det er 300 år siden. Før ham var der kun franskmænd og tyskere på Kongens Slot, og de sang og spillede europæisk teater på udenlandsk. Holberg skabte danske teaterstykker på dansk teater i København. Han skrev i rasende fart historier om danskere på dansk. Allerede efter nogle år gik teatret konkurs, og kongen forbød i 20 år teater i Danmark. Hvordan står det ellers til i København? Deponeret af mange år, som der plejer. Vi danskere er nemlig ikke helt så vilde med det der kunst på en scene. Giv os hellere fodbold, popcrawling, musikfestival, Netflix, blandet op med en håndfuld musicals i en kurv til den uheldige person, der til enhver tid tabte kampen i regeringen og måtte nøjes med at være kulturminister, eventuelt parret med at være kirkeminister eller minister for offentlige forsorg. Det handler jo om at kæmpe for alt, hvad man har kært, ikke? Vi er bønder, vi danske. Holberg havde det, og han tjente kassen på at underholde de lærte på latinskolerne og bønderne, kristne bønder, der ikke forstod videnskab, rationale og oplysning. Men sådan er vi. Suppesteg og is er i dag byttet ud med selfie, veggie og lad være med at røre ved mig, jeg er kold over for dig. Ellers er der ikke sket noget af betydning de sidste 300 år i Danmark. Det er Lollikes budskab i Erasmus Montanus, og det er sjovt. Instruktøren Lollik er dygtig til at være kynisk og morsom. Vi lever i en kynisk tid, men jeg savner altså Charlotte Dorothea Biel, som var den første kvindelige forfatter i Danmark, der kunne leve af at skrive. Hun gik skridtet videre fra Holberg. Hun forlod den kyniske mandekomedie og gik videre til den følsomme komedie i 1765 med den listige optrækkerske. Censur i genitivo. Nominativus anus, genitivus ani, dativus ane, vocativus ane, ablativus ane. Erasmus Montanus ville som jeg også lærte forkert på bjergs. Undskyld, men det der, det var ikke andet end en ukorrekt bøjning af ordet røvmod. Jeg har læst den, det var svært at læse, men det var sgu okay. Vi har noget i vente, en kvindelig forfatter og eller instruktør med fornemmelse for følelser, tror jeg. Men alt i alt 5 stjerner. Til premieren var teatrets 500 stole fyldt godt op med pure unge mennesker, der fyldte stolerækkerne med skateboards og latter. Fedt. De grinte meget, de unge. Så det må være en af stjernerne til Christian Lolliks stykke. Det passer godt ind i tiden. Fantastiske kulisser, humor, eminente skuespillere, Printler, Sofia Nolsø, Johannes Lilleøre. En okay historie om kampen mellem de dumme og de kloge. Og hvem er egentlig hvem? Et tema om, hvad er der er det vigtigste i dit liv? Er det, at du kan føle kærlighed og stå ved din partner, eller at du kan forstå Einsteins strengteori? Hvad vælger du i dit liv? Kærligheden eller sandheden? De to er ikke tvillinger, desværre, men måske nok søstre, som man kan elske på skift. God underholdning. Gå ind og oplev den, hvis du har lyst, ikke? Udenadslæger. Så kan de ikke meget latin. Latin? Hvis du gik i skole i dag, så ville man råbe sænke efter dig.